I 1789 var Frankrig et enevældigt monarki, det vil sige, at kongen Ludvig den 16. bestemte alt fra sit storslåede slot Versailles lidt uden for Paris. Ludvig den 16. havde brugt en masse penge på at føre krig og hans meget luksuriøse liv, hvilket havde resulteret i, at landet var kommet ud i en økonomisk krise. Den eneste mulighed for indtægt var at hæve skatterne for borgerne, det vil sige de svageste i samfundet. Som noget nyt samlede Ludvig den 16. stænderforsamlingen, hvilket ikke havde været samlet siden før enevælden. Stænderforsamlingen bestod af 3 grupper: den gejstlige, den adelige og borgerne. Ludvig den 16. ville fjerne nogle af de gejstlige og de adeliges privilegier, så de også skulle betale skat. Men stænderforsamlingen havde en anden dagsorden. De ville afskaffe enevælden og udarbejde en forfatning med repræsentanter fra de 3 stænder. Men de gejstlige og adelige ville stadig have deres særlige position i samfundet, og det førte til uenighed omkring det videre forløb. Den 3. stand, det vil sige borgerne, tog sagen i egen hånd og besluttede sig for at danne nationalforsamlingen. Det er i denne sammenhæng, at vi cirka 2 måneder senere, den 11. juli 1789, i Paris følger snedkersønnen Henri André. Henri oplevede selve stormen på Bastillen på nærmeste hånd. Det er hans historie, vi vil fortælle. Henri Andrés far kom stormende ind ad døren og råbte: Det er ikke til at få mad nogen steder i byen. Maden bliver hele tiden dyrere og dyrere. Uvisheden om fremtiden havde for længst spredt sig hos familien André. Nu havde de sultet så længe de kunne huske, og der var ingen tegn på forbedring. Senere bankede det på døren. Det var Henri Andrés nabo. Skynd jer med ud. Folk samles ved torvet. Folk snakker om oprør. Kom, Henri, lad os drage mod torvet. Det var første gang i så lang tid Henri kunne huske, at han mærkede håb i hans fars stemme og oprørsstemningen i Paris' gader. Nede på torvet var der en meget urolig stemning. Folk krævede forandring nu. Henri følte sig meget utryg ved situationen. Far, tror du ikke, kongens herre kommer og arresterer os? Men Henris far var ikke bange, og hans optimistiske holdning beroligede Henri. Kom, Sønneke, nu skal vi ned til kasernen og hente våben. Nede på kasernen var der våben, men ikke meget ammunition, og folket var opsatte på, at de ville skaffe mere. Henri hørte folk snakke om, at de ville storme det bevogtede fængsel Bastillen. Folk var sikre på, at der var våben der. Nu kunne Henri for alvor mærke, at det var alvor. Mod Bastillen! Mod Bastillen! Mod Bastillen! Mod Bastillen! Far, de råber, vi skal mod Bastillen. Nu kunne Henri for alvor mærke, at det var alvor. Han så rundt på folk og kunne fornemme skrækken og rædslen i deres øjne. Folk var bange, men samtidig var det også folkets eneste mulighed for at ændre samfundet. Da folk nærmede sig Bastillen, så Henri, at soldaterne på borgen hævede vindebruen. Oprørerne begyndte at skyde på borgen, men Henri og hans far syntes ikke, at det havde nogen effekt. Far, det har ikke nogen effekt. Timerne gik, og pludselig hørte skud et stykke derfra. Få sekunder efter et kæmpe brag i nærheden af, hvor de stod, efterfulgt af rædselsskrig. Skuddene kom fra Bastillens tårne. Pludselig følte Henri, at det hele var blevet virkeligt. Nu var det i direkte konfrontation mod hæren. Angstfølelse og frygt resulterede i, at folk gik i panik. Henris far stormede som en af de første ind i fæstningen, men Henri blev stående i chok. Henri fik en følelse af ubehag ved at se døden omkring sig, og overvejede, om det var det værd. Pludselig hørte skud mod de folk, som var stormet ind i fæstningen.